3. 1, 2, 3, nu! Jeg troede, jeg noget. Og så laver I alle sammen en ulv. 1, 2, 3, nu! Lav en. Vent. Jeg lige have de spørgsmål, og mange af jer kender ikke den her ulven og ræven og haren. Lad os se nu her. Det var ikke nok. Ej, den er god. I skal bare have en på.